1. Hej og velkommen til. Den her lille video handler om, hvordan man laver en kravmatrix og hvordan den kan bruges. En kravmatrix vil du typisk bruge, når du skal udvælge for eksempel en idé eller et produkt eller nogle andre ting. I det her tilfælde vil vi kigge på, hvordan man kan udvælge den bedste idé. Så det vil typisk være, efter at du måske har fundet 20 eller 30 forskellige idéer, så kan det være, at du hurtigt kan se, jamen der er de her 5 idéer, som har en vis værdi. Men det kan måske være svært at se, hvilken idé, der er den allerbedste. Så det er sådan ligesom, når man kommer hen mod slutningen og kan se, at der er nogle forskellige idéer, som er relativt gode, men vi skal ligesom lige finde ud af, hvorfor er den ene lidt bedre end den anden. Så det vil være det, en kravmatrix bruges til. Som der står her, man kan vælge at bruge den, når man skal vælge mellem produkter, løsninger eller materialer. Og det kunne også være noget helt andet. Lad os prøve at kigge på, hvordan man laver en kravmatrix. Der er 2 ting, der indgår i en kravmatrix. Der er noget, vi kalder vægtning, og så er der kriterierne. Kriterierne, det vil være de ting, som er vigtigt for produktet i det her tilfælde. Så det kunne være alt muligt som pris og miljøvenlighed og brugervenlighed, design, forskellige ting. Vægtning, det har så noget at gøre med, hvor meget vægter man de her kriterier. Der er nogle ting, der vil være vigtigere end andet. Altså for eksempel, hvis det var et produkt måske til studerende, som måske ikke havde så mange penge, så ville pris formentlig vægtes højt. Og sådan kan man så kigge på, hvem er ens målgruppe, og lave en vægtning. Men lad os prøve at kigge på et eksempel her. Det her eksempel, hvis man nu skal udvikle en kapsel til sodavandsflasker, som er brugervenlig for ældre og gigtplagede. Hvad kunne være nogle forskellige ting, man vil kigge på af kriterier og vægtning her? For eksempel så kunne man stille nogle kriterier op her. Og den første kunne måske være, skal kunne benyttes med en hånd. Fordi at den skal jo være let at åbne. Det kan være, at man har en hånd, der ikke er så velfungerende, så skal man godt kunne åbne den med en hånd. Nummer 2 vil være, jamen den skal også kunne holde sodavandet frisk, så CO2'en ikke bobler ud, altså den skal kunne lukke tæt. Dernæst så har det her firma så valgt at sige, at den skal kunne genanvendes, den skal have en eller anden miljømæssig værdi, og den må også godt være billig. Så der er noget med prisen. Så kan man vægte de forskellige kriterier, man så har opstillet her, og i det her tilfælde har vi så lavet en skala fra 1 til 10, og der vil man så for eksempel give den her 10, fordi det er den vigtigste ydelse. Altså at man kan åbne sodavandsflasken let. For hvis man ikke kan åbne den, jamen, så kan alt det andet være lige meget. Så den vil få 10, altså en høj vægt. Dernæst så kan man så sige, skal holde sodavandet frisk, altså lukke tæt. 8. Det er jo også vigtigt. Men det er måske ikke helt lige så vigtigt. Fordi det kan godt være, at man kan leve med, at den ikke lukker helt tæt. Så den vil man så give 8. Så kan der være noget om, hvor meget miljøvenlig skal den her være. Jamen der vil så givet den 4. Og så pris 2 i det her tilfælde. Altså prisen er måske ikke så vigtig. Lad os prøve at se på en begrundelse. Den her får 10, fordi det er kerneydelsen. Den her over får så 8, fordi det er også en form for kerneydelse, men den er ikke helt lige så vigtig. Så har vi miljøhensyn. Så har vi sagt, at den fremstilles i termoplast, så den kan smeltes om. Og så 4'eren her, billig i indkøb. Jamen det kan være, at man kan genbruge den. Så derfor gør det ikke så meget, at engangsprisen er høj. Så det er jo, hvordan man vægter og laver kriterier i en kravmatrix. Lad os prøve at se lidt mere. Så her har vi en kravmatrix. Der sætter vi så vores kriterier ind, som vi så før. Og så har vi så forskellige løsninger, som jeg nævnte i starten der, når man nu skal udvælge de forskellige idéer, som man måske har svært ved at se, hvad for en er bedst. Så den her kalder vi løsning 1, løsning 2, løsning 3, og så har vi vægtningen herover på de forskellige kriterier. Så lad os prøve at se, hvordan man gør det. Så herover der har vi vægtningen på de forskellige kriterier. De får alle sammen den samme vægtning af alle produkterne. Det er ligesom universelt for det her tilfælde. Så kunne det være, at løsning 1, der havde man vurderet, at hvor let er den at åbne med en hånd? Jamen den er 4 på en skala fra 1 til 10.
Holde sodavandet tæt, jamen 5. Miljøvenlighed 5, pris 3 og design 4. Og så kan man så give de andre her nogle point også. Og til sidst skal man så finde ud af, hvad for en idé er bedst. Og det gør man så ved at sige vægtningen gange værdien herover. Så det vil være 10 gange 4 plus 8 gange 5 plus 4 gange 5 plus 2 gange 3 plus 1 gange 4. Og så lægger man så det sammen, og så får man et tal for det. Og så hernede, som man så desværre ikke kan se i videoen, så får hver løsning en sum. Og den højeste score vil så være den bedste løsning, når man bruger den her kravmatrix. I det tilfælde her, der kan I så selv regne efter, og så finde ud af, at løsning 3 vil få den højeste score. Det er vigtigt også, når I laver jeres vægtning, at I argumenterer for, hvorfor I laver den her vægtning. Og det er også vigtigt, at I i jeres rapport fortæller om, hvorfor har den her fået 4. Der skal gerne et par linjer med omkring det. Så det er ikke nok bare at sætte nogle tal ind i tabellen. Der skal også tekst til enten over eller nedenunder. Og på den måde så får I faktisk behandlet og fundet ud af, hvilken idé er den bedste. Så det er lidt omkring, hvordan man laver en kravmatrix og hvad den kan bruges til. God fornøjelse.